vidste ikke, vi var i gang med knife round. Bro, jeg tager lige vand på min musemod. Hallo? Jeg tager bare ny. Hejse. Okay, Ilgøj. Det går godt i coachingfirmaet. Det er ikke knife round. Oh my god, det kan komme ud! Det er lidt. Yep. Ja. Yeah. My bad, G. We got fucking cyberpunks. Bare tage god tid engang. Yeah. De bruger sgu hjul for B. Nice. Pas på klods her. Død. Nice. Okay, kan vi prøve at booste den op her? En mere close. Skal vi godt lige. Du hører en, du hører. Skal vi ikke? Nej, lad os løbe af. Har jeg tjekket kort? Nej, ja, nej. En kort? Der er ikke nogen kort. Tror jeg. Jeg smoker mod venstre her. Tjek nogen. Han saver totalt meget sin våben. Nice. Nice, Igoi. Det skal jeg gerne lade være med. Det skal jeg til at skyde på. Og der er en sidste CT. Bag orange, bag orange. Sygt flash. Den er bag. Der er en op, ikke op Guardian. Der er to mod under Guardian. Men hvorfor er der hvorfor er der ikke... Jeg får ikke noget hjælp, føler jeg. Vi fik altså alle det samme lov til at rotere der, hvad skete der? Vi stod bare alene på site. Det var altså rimelig free round, men vi fik site lige med det samme. Vi skulle bare plante bomben. Ja, jeg tror bare, vi skal have noget hjul til, når vi så... Vi skal bare længere frem, der var ind. Altså, jeg var den eneste, der stod fremme, og jeg havde fucking bomben. Ja. Ja, der blev ikke taget kontrol. Okay. Skal vi lige prøve at... Yes. Så midt. Der er en close elevator her. Bare kør på ham. Nice. Mark lov for sidste, ramt 54. Lad os slippe af. Ja. Jeg har min ryg her. Okay. Very nice. Smadrer han bare. Nemt, mand. Der er ikke også. Sagde du? Smadrer? Step, åh, han er boost. Ja, ikke, du kan ikke ud, hvad er der? Uden midten. Nej. Fuck, hvor er det troll, det der. Der er en B, lige her. Oh, det var lige en, vi fucking nade. Der er en lige her nu på B. Venstre hjørne. Død her. Nice. What the fuck, fordi hvad, han stod oven i os. Wow, den gjorde det. Den er lige. Den døde. Kæmpe mod. Få os ind. Vi mangler bombe. Enderbombe. Min mod er fake. Der er to mod side her. Vi kan side. En død side her. Det lyder som om der er en elevator eller makler. Bag. Nej, ikke bagfra. Makler er fan. Makler er der. Han er ret 30. Kan I vente? Vent. Okay, og der er en peak. Nice. Fuck, jeg var ved at choke det hele. Væk bandet? Jeg kommer med dig her. Ja, men selvfølgelig er du der. Selvfølgelig er du der, altså. Kom nu, vi skal bare blande bomben, gutter. Vi står han der kills. Okay, han er bare... Jeg gider så ikke have bomben, hvis folk ikke lige kommer ind og hjælper mig. Hvad er vi sådan delvis det under? Vi skal lige stay lige try hard. I har A fri. Lol. Jeg har blevet smidt ud. Jeg har blevet smidt ud, hvad? Jeg
altså. Hvorfor skulle jeg være i byen? Er det hellere sidde i game? Nå, hvad skete der? Vi spillede altså. Jeg kan bare ikke ramme. Det er det, der sker her. Vi farer en B. Vi prøver. Har vi jul eller et eller andet til at molle? Nå, jeg har sgu da selv jul. Server. Hvor er Simon? Han er... Stop med at skyde mig. Jeg var hurtig også. Den er der ikke for vildt. Jeg prøver at skyde igennem smoke. Ja, godt du hvor. Nej, lad os, vi havde bare ikke lige holdt tidligere. Okay, slap dig lige af. Prøv simpelthen at snikke ind bagfra. Let's go moonlight. Jeg kan godt droppe, hvis I skal bruge noget. Sidste elevator. Nice PM. Nå. Hvad vil vi her? Ned. Nice. Jeg prøver at læse B her. Der står en B default. Okay. Åh, ja. Ah, folk i chat, midt. I chat. Men jeg kan gøre noget, så... Åh, jeg rammer mig. Åh, fuck. En B også. To B. En halv. Det gjorde de også. Hvorfor pushede du ud i den smoke? Ja, for jeg var for langt fremme. Det er sygt. Okay, hvis jeg kunne ramme. Ud B, hurtigt. En hurtig og B. En død B. En mere B. Ja. Kan jeg godt falde. Okay. Dude! Hvad? Stop med at snyde. Man er altså også bare chef. Det er ligesom at bruge en twist, man. Cheeto. Man er altså også bare chef, hvis man går for at spille fucking Warzone, og så stadig flækker af CS. Flækker og flække. Så altså, det er der, hvor jeg synes, det er sådan er pinligt, fordi sådan, når jeg sådan sidder og spiller sådan, måske 10 timers Warzone om dagen, så er jeg lige over en enkelt time CS, så sidder jeg bare måske topfrag og sådan så fire gutter, og bare sådan sidder og spiller det dag ud af dagen. Nå, der skal jeg sgu se os i år 2. Nå, hurtigt, ja. Åh, for søren. Er de helt op? Nej. En midt. En ramp oppe. Jeg prøver at have din kort. En ud kort, en ud kort. Åh. Død. Midt. Død. Er det B? Jeg roterer. What the fuck? Er der ikke noget eller? Fuck, jeg bliver checks. Ej, okay. Jeg flasher. Der skal så noget pike, svar, Mr. Ego Fager. Bum, fair. Deploying flashbang. Backfrage B hele deres spawn. Ja, men jeg vidste. Peek mig. Ah, okay. I love Vico Frax. Sæt bare ud på den. Hold os tid. Stop med os. Ja, de kommer, de kommer. Prøv at tage min kills. Hvad er jeg fik det? Du var så af. Ja, men gå med dig. Du går af. En op kort.
Der er en her. Du laver ikke det der peak på mig. Du ser du smukt, du er sej. Du er nede ved mækken, toilettet med mig. Sæt Brian til at spise ned til 5 kroner. Altså jeg tjener ikke noget på en 5 kroners donation. Skal du bare være for ikke at sidde og troll. En low. Ved pomfritten. Du skal have med en low i pomfritten. Du kan nok ikke vågne. Ja. Jeg tror ikke, der er flere pomfritten. Venstre. Hey, what's up? Why are you so pro at CSGO? I'm not pro. I am just decent at FPS genre kind of games. Thank you. Der kommer flere ramme igen. Indad længere. Let's go, dude, man. Tag for de 100 kroner, man. Nu må lige se, hvordan det fungerer jo. Det eneste problem, der sådan set er med sådan nogle skin-platform, der ikke har færdig mange brugere endnu, det er prisen. Der er ikke nogen gode priser at få derinde, nagtigt. Skinbarret er lige blevet sådan nippet til sådan at være rigtig stort. Så du kan godt finde nogle små gode deals derinde, men det er ikke sådan helt, fordi der er mange af dem. Altså det eneste problem, der er med sådan noget som skinbarret for eksempel også, det er deres... Det er ikke særlig convenient at betale derinde, samt der er enormt høje transaktionsgebyrer. Det giver ikke nogen mening af sådan noget. Det koster 5% bare fucking at deposit inde på... Altså jo, bankoverførsel, det er uden depositgebyr. Det er bankoverførsel. Men der er 5 kroner, hvis det er med kreditkort via G2A Pay. Det er jo helt åndssvagt meget. Altså CS Money er jordens største skamside. Deres priser giver ingen fucking mening. Du er ikke kontrolleret af skinbørn. Jo, det er jeg. Men jeg synes også bare, det er ærgerligt, fordi sådan nogen som jeg, mange af jer sådan, kommer ikke til at bruge bankoverførsel som en måde at betale på. Økonomisk grund. Så I kommer ikke til at sætte penge ind. I kommer ikke til at sætte sådan noget 2500 kroner ind på skinbørn med bankoverførsel. I kan vel gerne bruge et kreditkort. Ja. Men det er enormt dyrt. Det er fucking mærkeligt. Men de kommer til at tilføje MobilePay på et tidspunkt, fik jeg at vide. Altså deres sælgerfee, ja. Eller om 85. Jeg synes som sådan, deres priser kan godt være gode nok derinde. Jeg vil sige, køb på skinbørn og så sælg på Facebook. Det kunne rimelig godt meget betale sig ind i en periode. Køb på buff. Du kan ikke købe på buff, jo. Du kan ikke rigtig få penge derinde. Jeg tror, der er en lige heroppe til højre. Det er free fire. Nej, det gør jeg ikke. En venstre. Der er en kort. Kom her. Vi har vist penge den her runde, ikke? Ja. Ja, jeg synes det... Ja. Altså, jeg synes for eksempel... Altså, fordi det der er med det, det er sådan, at mine seere... Okay. Det der med det, det er farligt at så gå først, når man køber skins. Så derfor er skinbæren for eksempel, som min sponsor, er den ligesom en rimelig godt. For der skal du heller ikke betale fees, når du køber. Så er det egentlig rimelig fint. Skinport er ikke den bedste, det ved jeg sgu ikke. Jeg aner faktisk ikke, hvad skinport er. Der er kun fees, du sælger. Så det er godt for købere, og det er det, der er mest træls CS-marked, det er at være køber. Hvis du gerne vil sælge, kan du lige så godt bare sælge på Facebook, jo. Det er den måde, jeg vil gøre det på. Køb skins på skinbørn, selv på Facebook, hvis man sådan skulle gøre det sikkert. Gå vel af. Kom ned og hente den der, jeg vil tjekke. Der er ikke nogen grund til at save, fordi vi kan sagtens tage den her. Ej, der er en oppe i hjørnet, lad nu være. Mange bruger også P2P Pluto. Okay. Er selfie på item, der er under 2000. Nu har vi penge. Legit, Asger. Det er Jax. 5% er også meget på 1000 euro, men 2% selfie, det giver da ingen mening. Og så puk. Ja, det kan jeg. Kan vi ikke lige komme ud på rampen her? Kan vi? Er der ikke en af jer, enten Jax eller en af Actor B? Det er nok for at tiltrække store trader. Nice, Jax. Det lyder som om de går tilbage. Nej, de går op på rampen nu. Nej, de kommer nu, de kommer. Jeg kommer af. I har jul, masser af jul, boys. Helt frem. Rampe. Flasher. Hvorfor er du ikke fede, dude? Den der er halv HP. Men det kan jo ikke bare sådan ad på skimmelen, at vi er solgt så billigt, det stadig ikke kan betale sig. Vi er solgt så billigt. Jeg får ham der plantet. Jamen altså.
Man kan sige, der er altid et marked, der er altid marked for folk, der køber på Steam, der er altid et marked for folk, der køber på skinmær, der er altid et marked for folk, der køber på Facebook. Hvis man helt skal undgå scam, så er det bare at sælge på køb på sådan en sikker side, ligesom skinmær, hvor der ikke er nogen fees på køber, og så sælge på Facebook, så er der heller ikke nogen fees. Det er sådan, det er sådan muligt at lave skin business på den måde. Kom her igen. En del af. Kan vi prøve at rotere med en? En kort. Cool. Jeg undrer mig faktisk lidt sådan noget skinsælger og sådan noget. Kører de via virksomhed, eller hvad gør de? Hallo. Jeg kigger. Kan du kigge rampe, Lilla? Tjek ud til at være noget B. Ser ikke nogen, mand. Noget ramme. Jeg kigger ramme. Der kom B. Jeg ved. Endekorten. Bare gem der. Nej, han er ramt. Jeg har insight. Ej. Jeg kan ikke ramme. Det er det. Fuck, James. Man skal allerede holde om her. Hvordan? Du tjekker ikke det der, dude. Hjemme er jo break 20, men der er forskellige løsninger. Men er der ikke sygt meget med salg frem og tilbage? Der må der være sygt mange sådan transaktioner i løbet af et år. Jeg kan nok lige at tabe 16-14. Nej, er det vores tid? Vi går i. Kan det mindste dræbe folk? Er det ikke rigtigt?